så står jeg igen på den her fine løjpe her i... jeg ved ikke, hvad det her område egentlig hedder. Det er vel bare sådan i nærheden af Gøsterblik. Af Gøstertrup, som ligger om bag skyerne. Den der vej. Nå, men jeg skal lige vise jer en rigtig flot skøjteløjpe. Ja. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, for det blæser temmelig meget. Men I kan se den her løjpe her, ikke også? Det her flade stykke her, der er præpareret. Det er simpelthen så bredt og fint. Prøv at se ned på min ski her. Jeg har bare så meget plads. Det er super lækkert. Sådan her skal det se ud. Og så se, hvordan det bare sådan snor sig gennem landskabet hen ad her. Virkelig lækkert. Sådan skal det gøres. Og den er sådan lige tilpas hård, tilpas blød. Sådan at skiene lige skærer sig sådan en halv centimeter ned i sneen og griber fast. Men så heller ikke mere. Og så er der rigtig god glide, og det er bare super lækkert det her. Jeg glider bare afsted her uden at bruge stavene. Det er sådan her det skal være. Nemlig. Tak for det.